Så 3 timer, tror jeg. Jeg tror, det er lidt forskelligt, men omkring en time. Jeg bruger vel 2-3 timer at skyde på. 4 til 5 timer. Gælder det også telefonen? Ja. 4 timer? Wow, det bruger jeg nok 5 timer, jeg tror. Der bruger jeg nok sådan 8 timer. 4 timer måske. Altså min telefon er altid online, så jeg ved ikke. Nok mest sociale medier. Sociale medier. Jeg ser film og på sociale medier. Instagram, Facebook. Så hvis man lige skal søge på det. Facebook, altså sociale medier. Og forberede mig til min undervisning. Og se nyheder, se serier, film. Spil. Altså, jeg bruger internettet rigtig meget til at finde nyheder, og så til at finde oplysninger rent generelt og se tv. Til at få informationer, søge nyheder, går rigtig meget musik, så jeg undersøger alle mulige channels omkring nyheder i forhold til musik, og bruger det rigtig meget i forhold til mode. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Ja. Man vil nok være mere sammen som venner, så... Det er et rigtig godt spørgsmål. Det tror jeg ikke helt, jeg kan svare på. Nej, ikke det til. Så vil jeg spille musik, tror jeg. Altså, at lave noget andet. Dyrke mere sport. Tænde et stearinlys og læse i min bog. Gå ud og lave kriminalitet. Ej, det er jo lidt. Det er sådan et globalt netværk. Sådan et netværk, der kommer sammen med nogle andre værk. Det er et globalt... Hvad kalder vi det, Julie? Hvad sagde du på din kloge måde? Vi vil hellere høre det på en klog måde, end vi vil høre det på sådan et globalt netværk. Globalt netværk. Det er meget klogere at sige på det. Internettet er en stor server, hvor der bliver lagt en masse software ind på den. Jamen, internettet, det er vel et globalt computerprogram, som har til formål at sprede viden. Nettet, det er vel en stor webbrowser, hvor du kan undersøge alle informationer, hvor der ligger omkring alle informationer på nettet. Du kan søge og google omkring, så det er jo det, jeg kan sige. Det er et sted, hvor man kan gå ind og søge en masse information. En forsamling af alt og alle et sted. Det er Alt.